filmer. Jeg er ikke helt sikker. Lille update ting, det er fra min mobil det her, fordi at mit Vegas, mit reageringsprogram har holdt op med at virke. Så det er lidt noget lort. Men jeg prøver at få det fikset så hurtigt som muligt, men jeg skal bruge noget hjælp. Og jeg ved, det kan jeg nok først få i løbet af næste dag. Der er selvfølgelig den mulighed, at jeg kan, hvad skal man sige, at jeg kan redigere på min gamle bærbare, den ligger der. Se det i min computer der, så lærer den gamle bærbare der. Men det tager bare væsentligt længere tid at redigere, men det er lige det, jeg må gøre, indtil jeg lige får styr på det igen. Og så rammer vi snart 300 subscribers, så hvis I kender nogen, som ikke har subscribet til, så få dem til det, så vi kan ramme 300 inden juleaften. Så ja, det har været set for i dag, og jeg skal nok få lagt en video ud i morgen, det lover jeg. Altså en ordentlig video. Så tak for det, gutter, og vi ses. Hej.